Ja, nu vil jeg så forklare om diskrete og kontinuerte variabler, men jeg vil starte med helt overordnet set at forklare, hvad en variabel er, altså en stokastisk variabel. Vi kan starte med at sige, at det ikke er alle udfaldsrum, der består af tal. Altså, man kan fx kaste en terning, og så vil der også være et udfaldsrum, eller en mønt, eller med mere. Jeg kan godt lide mønter, fordi det er penge, så derfor har jeg valgt en mønt. Så siger vi, udfaldsrummet U er lige med turparentes plat eller krone, turparentes slut, fordi at der lige netop er to sider på kronen. Der er både en plat og en krone, eller på mønten, kan man så sige. I midlertid kan det under tiden være en forskel, at man beskriver en fordel er, at jeg beskriver alle udfald ved hjælp af tal, i stedet for en anden form for værdi. Det er det, jeg kan bruge en stokastisk variabel til, eller vi kan bruge til. En stokastisk variabel betegnes med et bogstav, oftest, eller for det meste, så vil jeg i hvert fald benytte x eller y, da det er de mest brugte tal i matematik. Man kan også bruge andre tal, det er helt op til eget valg. En stokastisk variabel er en funktion, hvor man til et hvert element i udfaldsrummet har tilknyttet en form for værdi, oftest et tal. Vi kunne for eksempel i et eksempel, som vi gjorde i klassen med terninger, er jo tilknyttet den stokastiske variabel, hvor x så er lige med værdien. Jeg har så valgt at gøre det med en krone i mit eksempel. Så vi kigger her, at x er lige med en krone, at x krone er lige med 1, og x plat er lige med 0. Hvis vi skal skrive sandsynligheden for at få krone, så gøres det på følgende måde. Hvis man kan se det, det kan vi, hvor vi siger p er lige med p, og så x er lige med 1, og det så er lige med en halv, da kronen har to sider. Så der er 50-50 for en navn på hver side. Vi skriver altså sandsynligheden for den stokastiske variabel, at vi antager, at værdien er 1. Og sandsynligheden for at få plat vil så være det samme, bare hvor x er lige med hvad plat er, som jeg har sat til at være 0. Så det bliver også en halv. Lad os se på endnu et eksempel, ikke antage, men lad os bare se på endnu et eksempel. Hvis vi kaster to terninger, som vi har gjort i timen, kan man lave en stokastisk variabel y, der måler summen af øjnene på de to terninger. Vi skal så lige lægge mærke til, at så vil flere forskellige udfald antage den samme værdi. Hvis vi nu havde slået en 5'er og en 2'er, eller hvis vi havde slået en 1'er og en 6'er, ville summen altså være 7 i begge tilfælde. Og ja, derfor samme værdi i to forskellige udfald. Det kan vi se her, hvor y, der har vi også 5'er og 2'er, og i det ene, og den har vi 1 og 6'er, og det giver altså samme værdi. Summen af to terningkast kan blive mindre. Ja, undskyld, det var min hund, der lige gabte i baggrund. Summen af to terningkast kan aldrig blive mindre end 2, og aldrig større end 12, så derfor kan jeg med det samme antage, at y-værdierne er 2, og så frem til 12. Altså alle tal mellem 2 og 12, alle hele tal mellem 2 og 12. Hvis y skal være 2, så er jeg nødt til at have slået to etter. Så jeg er nødt til at have slået to etter. Der er altså kun én mulighed ud af de 36 muligheder, der er. Derfor kan vi sige for eksempel her, at p, hvis summen skal være lige med y, eller værdien skal være lige med y, så er det 1 delt med 36, og det er sådan cirka 0,027, sådan jævnt rundet op, ikke? Hvis y for eksempel skal være, jeg ruller lige lidt ned her, så du også kan følge med. Hvis y for eksempel skal være 3, så er der to muligheder. Jo, der er to muligheder, at man kan slå 1, 2, eller man kan slå 2, 1. Og det vil se sådan her ud. Det vil 2 delt med 36, og det er cirka 0,055. Og igen, hvis det er 8, så er der 5 mulige kast, og det er for eksempel 2, 6, eller 4, 4, eller en 6, 2, og så videre. Og det vil man så skrive med således som det her, 5 delt med 36, og det er jævnt rundet op 0,138.
Og man kan selv regne sandsynligheden ud for, at y antager de andre værdier. Det er ikke det sværeste. Lad os så gå videre til diskret og kontinuerte variabler. Der findes 2 slags stokastiske variabler, de diskrete og de kontinuerte. En diskret stokastisk variabel kan antage et endeligt antal værdier. En kontinuert stokastisk variabel kan antage uendeligt mange værdier. Altså for eksempel et interval eller lignende. Eksemplerne, jeg har vist overfor, eller udregningerne, hvad du end vil kalde det, er begge diskrete stokastiske variabler, da de antager værdier, altså endelige værdier. Den stokastiske variabel x kunne antage 2 værdier, f.eks. 0 og 1, og y kunne antage 11 værdier. Nej, ikke f.eks. 0 og 1, og y kunne antage 11 værdier. Altså 0 og 1, fordi mønten havde 2 sider, og de 11 værdier, fordi at man kunne slå de 11 forskellige kast. Hvis vi laver et stokastisk variabel z, der angiver højden på folk i en klasse, kunne den for eksempel antage værdierne z Pia, z Rasmus og z Peter. Og så ser vi deres højde, og den vil derfor ikke være begrænset til et endeligt antal værdier, men kunne antage alle mulige slags værdier, fordi at folk jo som sagt har forskellige højder. Der er ikke et endeligt tal for, hvor høj man kan blive eller lav, og derfor er z en kontinuert stokastisk variabel. Det var så alt, hvad jeg havde at fortælle. Jeg håber, du har nydt snakken med mig eller videoen. God weekend, eller hvornår du nu vælger at rette den. Hej fra Christian Clausen.